Camilla Martin, Danmarks mester i badminton, træner for at vinde en medalje til Danmark i Barcelona 92. Efter en dags hård træning trænger mit hår virkelig til en kærlig hånd, så derfor bruger jeg Wash & Go hver dag. Salon shampoo og balsam i ét. Vi er altså Zoom Wash & Go. Det giver mig altid flot og fyldigt hår, helt uden besvær. For selvom man har travlt, skader det jo ikke at se godt ud. Vi er altså Zoom Wash & Go. Flot hår, helt enkelt.